come now to the first round of the WDSF International Open Latin. Dansen giver noget helt specielt. Det giver en helt særlig følelse ind i kroppen. Man siger også mange gange, at en gang danser, altid danser. Jeg blev fuldstændig grebet af det. Altså, jeg kunne ikke lade være. Jeg vidste bare med det samme, at det var det, jeg ville. Jeg vil det her. Jeg sagde det til op i skolen, når vi havde de der samtaler om, hvad ville I være? Og jeg sagde, at jeg vil være danser. Og de sagde, jamen det er jo ikke et arbejde. Så sagde jeg, det er det, jeg vil. Jeg vil bare være danser. Malte startede med at danse, da han var 15, tror jeg det var. Jeg startede med at danse sammen med en kammerat. Og der kom instruktøren hen til os og sagde, I kan faktisk blive ret gode, I to. Har I ikke lyst til at komme op på vores ødehold? Og det var første gang, vi var der. Jeg kom før, altså jeg var der en time inden holdtræning. Jeg sad bare og kiggede og slugte til mig, hvad de lavede, og slugte alt, hvad der blev sagt. Og jeg havde en på et tidspunkt, der sagde, at jeg var som en svamp. At jeg bare sugede alt, og det var sådan en uendelig svamp, der bare sugede alt information og huskede alt. De spottede ham rimelig hurtigt til ham der. Han er noget særligt. Han kan godt blive rigtig, rigtig god. Der er nogen, der har sagt, at du bliver aldrig til noget. Men jeg har bare altid holdt ved. Så længe jeg bare bliver bedre og har det sjovt med det, så er det det, der er vigtigst. Fordi alle kan lære det. Hvis de gerne vil, og hvis de gerne træner hårdt, så kan de sagtens nå det. Første gang vi prøvede at danse sammen, der skændtes vi rigtig meget. Vi trænede sammen i en længere periode, og hvor vi ligesom havde den følelse, at det var ikke det. Altså der ville være noget andet, der var bedre for os hver især. Jeg har altid gerne vil tage styringen og altid gå forrest. Man kan sige, Sandra var meget tilbageholden og ikke, hvad kan man sige? Jeg var genert. Meget genert. Det, der var anderledes anden gang, vi prøvede sammen, var både personlighedsmæssigt, men også dansemæssigt. Vi havde begge to udviklet os dansemæssigt. Sandra havde udviklet sig rigtig meget dansemæssigt. Så vi var tættere på hinanden, og det var nemmere at få til at passe sammen. Det var mere klart for os begge to, hvad vi gerne ville, Ja. hvordan vi gerne ville nå. Det vigtigste var, at vi var enige om, at vi skulle træne hårdt. Vi var enige om, at vi skulle gøre det, der skulle til. Og vi var enige om, at vi ville nå toppen. Og vi har gjort det succesfuldt selv ved at træne. Det bedste ved at danse sammen med Lene, det er, at han, for det første, så er han min bedste ven. Og jeg kan dele alt med ham. Det bedste ved hende er den støtte, hun giver, og i virkeligheden den ro i partnerskabet. Den tillid, hun har til, at det vi gør, og det vi skaber sammen som personer, at det er det rigtige. Og han bliver altid ved at bare prøve igen og igen og igen. Det er noget af det, der er bedst ved ham, fordi det er det, der gør, at han er dygtig. Vi kan da godt have dage, hvor vi er trætte af hinanden, og hvor det bare er og hvor det er, hvad kan man sige? Det er lidt ekstra hårdt. Det er bare træls at være sammen. Men når det så lykkes, så er det bare så meget bedre.
For at blive de bedste, så kræver det træning og commitment. Jeg giver det ekstra. Den ekstra lille ting, som alle de andre ikke gør. Når de andre går hjem og sover, så bliver jeg trænet. Sørg for, at når du træner det, så lykkes det. Og du bliver ved med at træne indtil det sidder 100%. Du skal kunne gøre det i søvne. Vores liv er anderledes end andre unge mennesker på 23-24 år. Det er der ingen tvivl om, fordi vi har valgt at leve af vores sport. Og vi har muligheden her for at gøre noget meget, meget få har muligheden for at gøre. Og vi har en kæmpe chance, og derfor tager vi den. Vores mål er det samme som mange andre par, vi danser mod. Vi vil gerne være verdensmestre, og vi vil rigtig gerne være verdensmestre. Men vi er klar til at gøre det, der skal til dansemæssigt. 6 og 8. Der sagde du på 3-4, der gik du videre. Så det vigtige er, at den siger 8, wing, 2. Og den fortsætter ned i benene. 1, 2, 1, 2. Nej, jeg ved godt hvorfor. Jeg lavede her, bam. Okay, Og så den bare siger jeg før. wing, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og wing. 2, godt. En gang var det et drømmemål at være den bedste til noget, og nu er det egentlig inden for rækkevidde. Altså det er realistisk, at vi kan blive de bedste.